Men der er jo heldigvis alternativer til den der sådan tyske, du ved, VKO-kalender, ikke, som vi alle sammen kender fra barndom. Ja. Præcis. Og vi har fundet nogle eksempler på nogle alternative julekalender, man kan glæde sine omgivelser med. Og for at præsentere dem, så har vi allieret os med et menneske, så om nogen virkelig er glad for julen. Prøv lige at se her. Daniel Røde Hansen elsker julen, og for ham begynder julen allerede i juli måned med julekager og kravlenisser. Udover julejakkesæt, julesweatre og bunker af andet juletøj, så har Daniel landets største samling af julekalendere. Og så skriver han på sin juleblog året rundt. Julen i år bliver ekstra særlig for Daniel. Han skal nemlig giftes her i december. Et julebryllup selvfølgelig. Ja, godmorgen Daniel Røde Hansen. Det var jo, altså præsentationen siger jo næsten det hele selv, ikke? Ja, det er fantastisk. Du elsker jul. Det gør jeg. Ja, og hvis nogen alligevel skulle være bare en lille my i tvivl om, hvor højt du elsker julen, så synes jeg lige, vi skal lade seerne høre, hvordan det egentlig lyder, hvis man ringer til din telefon. Prøv at høre. Så er man ikke i tvivl om, at man ringer til mig, kan man ligesom sige. Så er man faldet i juleeksperten, ikke? Og du er aldrig i tvivl om, om det er din eller den andens telefon, der ringer, for det er kun dig, der har sådan en tone. Lige præcis, ja. Ja. Godt. Daniel, vi skal kaste os ud i det her med, med de alternative julekalender, fordi der findes jo andet end den der lidt triste kakao-julekalender, ja, som man har åbnet nogle år i træk. Absolut. Ja. Hvor skal vi starte? Jeg synes måske, vi skal prøve at snakke om, om den her kaffe-julekalender. Ja. Hvad er ideen med den egentlig? Ideen er med den her, at der får man simpelthen 24 små poser med kaffebønner. Så maler man dem selv, og så har man til cirka 3 kopper kaffe. Det er 24 forskellige slags kaffe. Så den kan jo ligesom bruges til, jamen, altså, hvis man går på arbejdet og har lyst til en kop kaffe, og så kan man jo i hvert fald også dele den med sine kollegaer, fordi det er jo, der er plads til 3 kopper i sådan en pose der, så det er jo bare at drikke løs, kan man sige. Ja, og du er jo skolelærer, I får da drukket lidt kaffe. Man kan sige, den henvender sig i hvert fald til skolelærer, kan man sige, ikke? Eller de kontorarbejdende, som godt kan lide at få sig en kop kaffe i ny og næ og henter spandevis ude i køkkenet, så kan man jo prøve noget alternativt og ligesom kaste over sådan en her. Har du prøvet nogen af de her før? Jeg har prøvet en enkelt af dem, ja, og jeg synes, det smager ganske fortræffeligt. Ja. Jeg drikker min kaffe sort, jeg er lærer, og det bør man bare gøre. Så det er det, jeg gør. Så er der i hvert fald 24 forskellige muligheder for at få en kop kaffe der i december. Ja. Så hvis det skal være lidt stærkere end kaffe, så er der jo altså også noget med procenter i her. Det er der. Prøv lige at forklare, hvad de her flasker indeholder. Jamen det her, det er jo simpelthen 24 forskellige slags rom, alle sammen puttet på små flasker. Og så har man en lille fin liste her, hvor man ligesom kan finde ud af, jamen, hvad er det for noget rom, jeg drikker. Og så er det bare at starte her. Der er nummer 1, ja, eksempelvis. Det ser lige man præcis, så ja. Og så er der den 24. her, hvor det ligesom er. Og det er forskellige slags rom. Alle sammen 24 forskellige. Kommer alle mulige steder fra i verden. Og har også forskellige smage. Nogle er stærkere end andre. Men fælles for dem alle sammen er, at de er væsentligt stærke. Så det er nok ikke sådan, man skal starte med dagen med, hvis man skal køre på arbejde bagefter. Det vil være en dårlig idé i hvert fald. Man sætter sig ikke lige ud bag rattet. Det vil jeg ikke anbefale i hvert fald. Men måske en lørdag eller som et festligt indslag til en julefrokost, så kan man også få smagt noget forskelligt. Det kunne man jo bruge den til. Eller til aftenkaffen. Absolut, ja. Eller en kaffepunch, så lige hældt 9, hvis man har lyst til det. Ja. Ja, der er nogen, der til. Så det er til romelskeren her. Ja, der det må man sige. 24 forskellige. Og hvad med kvaliteten? Er den okay? Eller? Ja, det er jo, det kommer jo fra et sted, jeg kalder det den voksne mands blandt selv slik butik. Fordi der kan man simpelthen få alkohol og sprit i forskellige varianter, og så kan man få det på små flasker, som man selv kan vælge. Så har man ikke de der chatter derhjemme, så kan man bare få den mængde, man nu vil have. Ja. Så er alle glade der. Daddy. Så skal vi måske lige prøve at bevæge os lidt over i børneverdenen her. Ja. Fordi der har du en julekalender med, som hedder Julemandens Flaskepost. Ja. Hvad er ideen med den? Min ideen med den er simpelthen, at der har man 24 små breve fra julemanden. Personligt lavet til ens barn eller børn. Den kan også laves til flere. Og så udfylder man nogle små informationer om barnet. Hvor kan barnet godt lide at lege? Hvor går det i institution henne? Og så bliver de her breve simpelthen personligt gjort til barnet, så det er en unik historie, man kan læse op og fortælle for ens barn. Der er for eksempel her, der er et brev her, den tirsdag den 1. december 2015, der står der, kære Hector Viggo. Ja. Så den er også lavet til Hector Viggo. Lige præcis, ja. Ja. Og den er simpelthen, der er også nogle små elementer, man skal huske, man skal finde opskrift på pebernødder, så man ligesom også kan aktivere børnene med at lave noget julehygge, så det er ikke bare at læse op, men der er også nogle små ting, man skal lave. Så det er jo i virkeligheden en kalender, som ikke har med gaver at gøre, men som ligesom har jamen, mere med historiefortællingen. Lige præcis. Ikke? Det er jo omkring julens magi, det her, kan man sige. Ikke? Det er ikke så meget med at drikke noget eller spise noget. Det handler simpelthen om at hygge sig med sit barn, og det er jo også smukt. Ikke? Det er i hvert fald julet.
Og hvis man så ud over at hygge sig med sit barn, også måske gerne vil have nogle opbyggelige snakke, og måske tage fat på nogle emner, man ikke så tit fortalt om, så er der det, der hedder dialog-julekalenderen. Ja. Den skal du næsten selv lige forklare. Jamen det er jo simpelthen det er 24 små kort, som man kan bruge. Man kan bruge det til sit barn, man kan bruge det til for eksempel til institutionen. Der er alle mulige her. Der er for eksempel den her med lyve. Der er også noget med misundelig. Men der er også de gode ting, som for eksempel sjov. Og så tager man den op her. Og så kan man simpelthen læse, der er en lille fin tegning, og så læser man bagpå en lille historie om det at have det sjov. Og så er der nogle spørgsmål, hvor man ligesom kan snakke om, hvad er det, hvad skal vi huske, når vi har det sjov? Og ligesom især vigtigheden af, hvis man er ensom, så er der også nogle spørgsmål, som man ligesom kan snakke med sit barn om, hvordan har du det, og hvordan kommer vi ligesom, hvordan kommer vi videre herfra? Sådan. Og så har du faktisk en sidste med, som vi ikke når at gennemgå som sådan, men den forklarer næsten også sig selv. Ja. Der er simpelthen nogen, der har lavet en is-julekalender. 24 slags ispinde. Fra den første til den 24. Den er lidt større end alle de andre. Men det er simpelthen unikke is, som er kvalitetsis. Ikke? Det, og så finder man bare nummer 1 til 24 og så derudaf. Ja. Daniel, tusind tak for gennemgangen af de her alternative julekalender.